Sådan. Jakob, kan du lige tage det her kamera her, så filme lidt? Mikael, hvad med, du går ind og tager en hane, så filmer jeg. Bare gå ind og tage en hane, bare stemme. Bare tage den. Nej, nej, jo, ja, du må godt tage den. Det skal det, Axel. Ja, Axel, jeg kan bare slippe. Axel kan godt tage den. Axel, så kom herhen. Så skal du lige holde den. Nu skal du holde den fisk her, Axel, du har fanget. Nej. Bare spørg på spørgsmålet. Hvor er den første halen? Jeg kan gå og spørge i gang. Så tager far lige hurtigt billede af dig. Armen lidt længere. Ja, Majs, prøv at komme væk. Majs. Kan du holde den? Du skal begge hænder, Axel. Begge hænder. Kom. Det kan du sagtens. Du er super stærk. Nej, jeg er sådan der. Og så prøver vi at flytte dem lige hurtigt. Og så tager vi far et hurtigt billede. Hvor er du sej. Det er stående. Jeg skal nå. Er den tung? Er klar? Ja. Åh, det er flot, skat.